Diablo. Hele Sydfyns Radio. Rigtig hjertelig godmorgen og velkommen til en ny dag, ja, en helt ny uge. Og det skulle jeg sige, bliver så også sådan nærmest et helt nyt liv for mine to næste gæster, der er i studiet. Godmorgen og velkommen til Anja og Rolf Thunbo, der jo altså er fra Skorup Grafisk Tryk og Print. Godmorgen og velkommen til begge to. Godmorgen. Og når jeg siger et nyt liv, så er det fordi, I flytter i hvert fald en del af forretningen, altså showroomet og den grafiske produktion, flytter I til nye lokaler. I slår døren op i dag. Det er første scene, der er sådan en velkomstreception og sådan noget. Det vender vi tilbage til. Men Anja, jeg ved ikke, om du kan starte med at fortælle, fordi altså, egentlig så startede jeres virksomhed jo på et noget anderledes underlag, i det faktisk var jeres datter, der blev syg. Det var det, der satte gang i hele, ikke? Jamen, Ida blev syg, og så sagde jeg mit job op. Jeg var hos McBarn som grafisk designer, og stoppede og gik hjem og satte mig ved skrivebordet og lavede nogle små ting. Og startede stille og roligt Skorup Grafisk op. Så det var starten. Men de der små ting på et tidspunkt, så kan det ikke holde sig i soveværelset mere, så får I sådan en hel container op i haven. Ja. Vi havde efterhånden fået en hel del maskiner og ting og sager hjemme i stuen, og jeg tror, vi bor i et af Skorps mindste huse, så der var lidt presset. Ja. Og så skulle vi bygge ud, og hvad gør en kreativ? Men jeg lejede der en skibscontainer, som vi så fik sat i haven, og så havde vi lidt mere plads. Men der går jo ikke mere end et års tid for det, og så bliver I to, fordi Rolf, så du arbejder på et stort trykkeri, hvor du kan se, at der måske er nogle af kunderne, der lige falder ned, skulle jeg til at sige, i sofasprækken, der måske ikke har det helt sådan med at være kunde i sådan en kæmpe butik uden så meget personlig kontakt. Det ser du og tænker, jamen det kunne godt være, at jeg skulle tage mig og være sammen med konen. Ja, det er fuldstændig rigtigt. Vi synes, at der manglede nogen, som kunne tage lidt mere kærligt mod kunderne, end vi ellers oplevede rundt omkring. Og det viser sig at være fuldstændig rigtigt, at der var et marked for det. Så det har været helt korrekt at gøre det. Men en af ting er jo så altså at komme i gang. Men et andet er så at holde det ved lige. Og, altså umiddelbart, når man tænker på reklamebranchen, så er det jo sådan noget smart og hurtigt noget. Og altså, nu er jeg selv boet i Skorp, og der er rigtig hyggeligt, men smart og hurtigt er jo ikke ligefrem det. Men det er jo gået fantastisk. Hvad er hemmeligheden bag jeres, tør jeg nok sige, kæmpe succes? Jamen, det tror jeg, der er vores gode humør og den måde, vi tager imod kunderne på. Jeg er helt sikker på, at de fleste af vores kunder, de vil da nikke genkendende til, at vi tager godt imod dem, og de får en god service. Og vi kan hjælpe dem fra, hvad kan man sige, fra designet og så til færdig produktion. Ja, fordi altså, det er jo svært at starte virksomhed, og specielt jamen, i mediebranchen, der ser man jo altså mange, der åbner og lukker. Jeg ved, I selv har sådan en filosofi omkring, hvad det er, der gør, at I fungerer. Og det er kombinationen af, ja, du er jo grafisk designer, og Rolf, du er teknikmanden. Ja, det må man sige. Og du var jo også teknisk chef på det trykkeri, du var tidligere. Ja. Og er det den kombination af, at Anja, du kan det kreative, og så kan Rolf få det til at ske, det du finder på? Ja, lige præcis. Jamen, det er jo to meget forskellige mennesker, som står her. Vi er hver sin ende, og det gør, at der er jo en kæmpe berøringsflade. Jeg tager den kreative side, og den måske lidt mere menneskelige side, hvor Rolf er rigtig teknisk og stærk i farvestyring og teknikken inden for de ting, som vi arbejder med. Og vi skal med tale om nogle af alle de ting, I laver, og det faktum, at I arbejder sammen med en del af byens kunstnere, siger måske lidt om kvaliteten. Jeg har lavet at fortælle, at de går ret meget op i, at det er den rigtige farve, der er på deres kunstværk. Det skal vi tale lidt om mere lige om lidt. Og så jo altså om de nye lokaler, som I flytter ind i dag. Det er på Møllemarksvej, det er nede ved Hjem og Fix, og jeg ved, en af grundene er, at der er masser af parkering. Det skal vi også tale om lige om lidt. Men først Hugo Helmi, der jo var på årets Langelandsfestival, hvor han faktisk skal have koncert i Møllers på sin egen fødselsdag. Her er han med Wild. Den er 8:08. Det er fortsat besøg her i studiet fra Skorup Grafisk Tryk og Print. Og det er jo sådan, at når man har fået et navn, så skal man jo holde fast i det, og man kan sige, det er jo lidt pudsigt, fordi nu er det jo både altså, Skorup og Svendborg, kan man sige, fordi i dag tager de nye lokaler i brug. I har haft med et stykke tid, men de skal jo lige indrettes. Er det så det samme arbejdsfordeling, som I når I arbejder for kunder? Altså, at Anja, du står for det kreative, indretningen for gode idéer, og så må Rolf sørge for, at det kan lade sig gøre? Jamen, sådan er det, ja. Altså, nu tager vi bare imod kunder ned på Møllemarksvej 173, i stedet for ude i Skorup. Men produktionen har vi beholdt ude i Skorup stadigvæk, ja.
Og når jeg har valgt, nogen kender måske de gamle banklokaler på Mølmarksvej, hvor der nu er Hjem og Fix, så er det blandt andet på grund af, at der er rigtig god parkering, ikke? Det er fuldstændig rigtigt. Vi har jo rigtig mange håndværkere som kunder, hvor vi laver bilreklamer for dem, og visitkort og alt muligt andet. Og det er vigtigt for dem, de kan komme. Nogle af dem kommer med en stor gravmaskine eller andet, de skal have reklame på os. Og så er det vigtigt, de kan parkere og få en snak om det. Men ellers så, når man skal ud og finde lokaler, ikke? Altså det er jo ligesom, når man skal finde et sted at bo, det er jo rigtig svært, og der er jo mange fristelser. Hvad mere var det, I blev forelsket ved de lokaler, I så har valgt? Jamen det, jeg synes absolut, at det er nogle pæne bygninger, og nogle bygninger, som passer rigtig godt til det, vi gerne. Vi vil gerne løfte vores butik lidt og lave et showroom, hvor man kan komme og kigge på det, vi laver. Og det skal jo gerne se lidt godt ud. Og det kommer det også til. Desværre, vores facadeskilt, det er strandet i tolden, så det kommer i dag, men det kommer op hurtigt. Men det skal nok blive rigtig flot og præsentabelt. Og nu talte du om, før I laver sådan nogle mega reklamer til gravkøer. Altså mindre kan også gøre det, så man vil kunne se på klippet her senere. Så har jeg for eksempel sådan en keyhanger rundt om halsen. En sådan Diablo-keyhanger. Og det er jo bare noget, I laver. Ellers, altså, skulle jeg sige, hvad har I porteføljen? Hvad kan I lave? Jamen, vi trykker på det meste. Vi plejer at sige, vi trykker på alt. Næsten. Og det mener vi. Jeg har taget lidt vandpose, eller vi har taget lidt vandposer med, og lidt forskellige klistermærker og ringbind. Og farveblyanter der? Der er farveblyanter med tryk på, ja. Hvad med lighter? Det var sådan en meget populær item før, men det vil imagemæssigt ikke signal, mange virksomheder vil sende dem nu om stunder, vel? Eller? Nej, der er nogle enkelte. Vi har en enkelt lokal entreprenør, som gerne vil have lighter, netop fordi dem er der ikke så mange af derude mere. Og så har vi en kunde i Helsingør, en motorcykelklub, Syverne, som køber cirka 3.000 lighter om året, ligger sådan ret fast. Så ja, de bliver brugt. En af de ting, I er blevet rigtig store på, det er jo, at mange kørt forbi jer og set Skorup-forretningen. Og det bliver jo det samme her, skulle jeg til at sige. Der er rigtig meget trafik faktisk efterhånden på Møllevangsvej. Jeg bor der, så bare spørg mig. Men det er vel egentlig ret utraditionelt for jeres branche, at det, man kunne kalde det, er strøgkunder, der kommer ind, ikke? Jo, det er det. Ja, men ikke for os. Altså, det er faktisk det, vi har fået rigtig mange nye kunder af, fordi folk er kørt forbi ude ved Skorup. Og ligesom har tænkt, jamen her kan man få trykt t-shirt, og man kan få trykt forskellige ting. Lad os køre ind og høre, hvad de kan. Og er blevet overrasket over, hvor mange ting, vi har kunne løse for dem. Så der har vi vundet mange kunder på den måde. Men det er jo så nye kunder hernede på Møllemarksvej. Det glæder vi os til. Og nogle af dem, jeg arbejder meget sammen med, det er kunstnerne, der også får lavet en del hos jer. Det skal vi tale om lige om lidt, for jeg ved blandt andet, det er jer, der har trykt plakaten til den store velgørenhedskoncert for Carlos Kitchen her i fredags. Men først lige Pharrell Williams, nu den 8:15. Jeg har fortsat besøg her i studiet af Rolf og Anja Thunbo. Det handler om Skorup Grafisk Tryk og Print, der jo altså beholder produktionsfaciliteterne i Skorup. Det er navnet ude på, faktisk lige ud til hovedvejen derude. Og det er jo altså den gode eksplæring, jeg har fået. Men så er der også i dag, I står dørene op til det nye showroom. Det er på Møllemarksvej lige ved Hjem og Fix, der var bank før i tiden. Og for nye lytter kan jeg måske sige, at en af grundene til, at jeg valgte det, er jo altså det med, at der er fantastiske parkeringsmuligheder. Og nogle gange så har I håndværkere, der kommer med store emner, som der skal tænke på. Men udover håndværkere og normale tryksager, og jeg kan sige, at du har taget sådan et godt udvalg af, hvad vi ellers kan lave, så ved jeg, at I arbejder sammen med en del af byens kunstnere, og du står der med en plakat, du måske lige holde den op. Det er velgørenhedsplakaten til Carlos Kitchen-koncerten, der var i fredags. Det er Nadia Stalgaard, der har begået den. Og jeg ved, at I arbejder sammen med en del af byens kunstnere, jeg tænker, de er nok ikke de nemmeste kunder. Nej, det kan godt være en udfordring at finde frem til det, de gerne vil have. Men det synes jeg faktisk, vi rummer ret godt og har rigtig godt samarbejde med en del lokale kunstnere. Og det handler jo om det rigtige papirvalg, og det handler i særdeleshed om de rigtige farver, hvilket er noget, jeg går rigtig, rigtig meget op i. Og har en masse måleudstyr til at sikre, at vores printere de hele tiden leverer de farver, de skal. Således at de farver, som kunstnerne nu har malet, det er også dem, der kommer frem. Så det vil sige, det er sådan, kan man sige, lakmustesten, altså hvis man kan det gøre synes jeg, det. Og så synes jeg, det er sjovt. Altså, det skal ikke være nogen hemmelighed. Nogle gange, så går der da også meget tid med det her. Men jeg synes faktisk, det er spændende, fordi det gør jo også, at vi hele tiden sikrer, at vi holder den kvalitet, vi skal. Og så er det interessant jo, og så får man en god snak om farver, og det kan de godt lide. Skal vi lige slå af med en lille case? Hvis nu jeg i morgen åbner Dannys bolchefabrik, og tænker, det var dejligt, og jeg går ned og siger goddag, og hvad kan I hjælpe med? Hvad kan I så hjælpe med til min bolchefabrik?
Jamen, jeg er da helt sikker på, at du skal have noget design, og det er jeg helt sikker på, at Anja, hun kan lave nogle flotte striber. Så du kan lave mig et logo og nogle materialer, og så kan I altså trykke alt lige fra, skulle til at sige, altså brochurerne til forskellige mærker og reklame. Og du vil helt sikkert mangle nogle klistermærker. Hvis du opfører dig nogenlunde som gennemsnit af kunder, så åbner du bolsjebutikken i morgen, og derfor så skal vi jo køre de her klistermærker til dig til i dag, så du har noget at sætte på i morgen, og det plejer vi også at løse ret godt. Jeg vil gerne ønske jer rigtig hjertelig held og lykke med de nye lokaler, og så er der jo åbningsreception den 7. september. Fuldstændig rigtigt, fra kl. 12 til 17. Og så lige her til sidst, det her, ikke? Det her, vi har leget med det her hele sommeren, fordi vi vil det sjovt. Det er sådan nogle visitkort, der er trygt. Kan du ikke lige forklare hemmeligheden bag, fordi altså, man kan ikke rive det over? Altså, den stærkeste mand her på stationen, det er producer Peter, og han sad og kampsvede til sidst. Hvad er hemmeligheden? Men det er noget plastikpapir, og det er jo så to ord, der ikke rigtig hører sammen. Men det er nu altså noget papiragtigt materiale, som er lavet i noget plastik. Og det har den fordel, at det kan tåle at blive vådt, og så kan det ikke rigtig til at rive stykker. Og det skal jeg love for. Det kan være rigtig godt til nogle ting. Så. Dem kan du altså også komme ned og se mere om. Det er nede på Mønlogsvej, hvor banken lå før tiden. Det er nede ved Hjem & Fix. Rigtig er det held og lykke med jeres nye lokaler, og så god fornøjelse med åbningsreceptionen, når I når så langt. Ja, tak. Og god morgen. Vi elsker hele Sydfyn. Diablo.